tidligere på RC. Jeg elsker, når du visker de der ord ind i mit øre. Dit store fede piksvig. Goddag alle sammen og velkommen til denne video. Inden vi starter, der vil jeg lige annoncere, at der kommer til at ske nogle ændringer ved kendte YouTuber. Jeg mødte Jens Forum til Guldtuben, og han føler, at jeg snakker alt for hurtigt i min video, så den er den god til dig, Jens. Han er i studiet for at sørge for, at jeg gør det, han siger, ellers så vil han ikke tage det alt for kærligt mod mig. Nå, men her kører vi. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen. Hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber. Showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer. Som ikke skal tage seriøst. Nu har jeg glemt, hvad jeg skal sige. Nå ja, for helvede, det skulle da, fordi der ikke er noget efter. Jeg håber, det var godt nok, Jens. Hvad må det kunne være? Hallo? Der er ikke nogen forsikring eller noget som helst på. Hey Simon, hvad så? Hvad mener du med forsikring? Nå, du snakker om mit kys med Jens? Ja, bare rolig bro, han er en af de få YouTubers, som Fie Lausen ikke har noget at give en kønssygdom til endnu. Men hvad hedder det, Simon? Mens jeg lige har dig, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at finde ud af, om du er egnet til at være gæst her på kendte YouTuber. Fortæl lidt, hvordan du skiller dig ud fra andre. Hallo? Nå ja, selvfølgelig. Hans hoved kører selvfølgelig på fuld drøn med nye idéer. Super godt, Simon. Hvad har du gjort for eventuelt at vinde årets visuelle udtryk? Snakker jeg overhovedet med nogen? Hallo? Nå, det kan være, at han måske ville snakke om noget andet. Du går jo ikke kun efter at vinde årets visuelle udtryk, vel Simon? Du går jo også efter at vinde årets sang. Hvis I ikke har hørt Simons sang, som han kan vinde på, så kan I lige se den her. En ikke selveste IQ Miller kunne have skrevet noget så vildt. Men som sådan kunne du også have vundet titlen som årets Jedi, Simon. Altså, kan I ikke alle huske, at han besejrede det onde i Star Wars? Ja, ydmygelsen af at blive dræbt af Flames and One var måske rimelig slemt. Flames and One var virkelig kendt for at give sine fjender en orgasme, inden de døde. Om det var genialt eller sygt, det ved jeg ikke helt. En anden titel, du kunne have vundet, Simon, det var jo årets skuespiller. Altså, dine evner til at forfalske en fastlåst fryser overgår min kæreste og prøver at slå et toiletbræt ned med 100 km. Er du ikke glad for at høre det, Simon? Simon, vil du godt? Stop med at ignorere mig hele tiden. Hvad hedder det, Simon? Jeg tænker, vi stopper her. Nu fik jeg da som sådan kørt en hel episode igennem. Selvom jeg egentlig ikke var noget frem til, at du var værdig eller ej. Men hvad siger man så, når jeg er så gavmild? Hov, hvad var det? Nå, han har åbenbart sendt en video med, hvor gavmild han var. Ja, okay. Man siger tak på fransk, som står på en æske. Virkelig sjovt. Hvis der er noget, jeg er helt sikker på, Simon, så er det, at du aldrig nogensinde vinder over Tumor. Det kan jeg godt sige dig. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Og hvis I gjorde, så kan I altid vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig på mandag.